Jeg med som er døde, de er jo meget stærkt med defensivt hold, men meget, meget kramt fodbold, de spiller. Men ja, ude af vores hjemmebane. Velkommen til Anfield. Yes, så er vi tilbage. Ja, jeg er i hvert fald tilbage nu. Ja, det er en stor pikhoved, vi har herude. Ja, nu skal vi spille Champions League, 8. finale, en lille revanche, en revanche. Liverpool mod Atletico Madrid på Anfield, og så det, som jeg så i virkeligheden, hvor Atletico de sendte Liverpool ud. Jeg har bare en fuckfinger, og det er ikke godt. Det skal I glæde jer til. Jeg kan sige sådan, at hvis du skal sammenligne med Brøndby, så er Salah, han er lynchek, så er Mané, han er kejser, og så er Bob, han er Mozart. Det tror jeg faktisk ikke engang. Altså, det, så skal det være en omvendt. Hvordan skal det så være? Åh, hvad er det, man vil sige? Sultan Simeone! Sultan Simeone! Men hvad vil jeg sige på det der med, hvis vi sammenligner med Brøndby, hvem skulle det være hvad? Hvis jeg skulle være det, så vil jeg sige, at Jordan Henderson, han er sådan lidt kejseragtig, for det han arbejder. Ja, ja. Hvem er Bobby så? Hvad skulle Bobby være? Det var faktisk det. Jeg tror, Bobby, altså... Jeg tror, Bobby han er bare så sind, du ved. Han er jo bare sådan en rigtig brasiliansk tryllekunstner med assister. Jeg vil sige Bobby, hvad noget, det hvad noget, jeg vil sige Mukhtar, det var Mukhtar med Prime, der var lige set Brøndby's Bobby. Yep. Ja, det er Mukhtar han var. Men hvad vil du sige er Van Dijk? Pierre Nielsen. Ja. Kameraet er blevet smadret. Prøv at se. Bang! Altså, bang! En længe tid kommer der, at corona under måtten, så de render rundt med masker, og de ikke kan røre hinanden, yeah. Og der ikke er noget publikum i baggrunden. Så er de erstattet med nogle robotter. Så de er stadig med det der med TV-skærm. Ja, ligesom det, de gør her hjemme. Det er jo det, AGF de vil gøre nu. Jamen, det er jo noget, der gør superligt. Det bliver da mega fedt at se, hvordan det fungerer. Ja. Og jeg er ikke engang interesseret, hvor det er, når fodbold synes, det er spændende nok, at de vil gøre sådan noget. Så der... Ved du hvad, Felix, mand? Jeg er fucking 126 millioner euro, mand. Hvad er du vel, din pico? Det er det. Hvad? Hvad? Hvad?
Det gjorde godt. Han gjorde ikke noget. Okay, au. What? Og nu ved jeg jo bare, at Atletico, de kommer til at spille svin skide. Aftens fodboldkamp er sponsoreret af Monster Ultra Paradise. Rigtig, rigtig god læskedrik. Den kan desværre ikke fås i Danmark endnu. Den kan fås i udvalgte lande. USA, England, Sverige og på et tidspunkt nok også Danmark. Men indtil da må du nøjes med at se på den eller bestille den på internettet. For den er mums. Fuck, hvor er den lækker. Jeg ved godt, jeg ikke drak den rigtigt. Men det er sundt at åbne en, især når den ikke er kold. Så god aften. Tak fordi I så med. Og vi ses i Monster. Into the second half then, and this battle. Saul Thomas. Thomas. Det spiller så klart på, men jeg kan godt lide. Hvad? Hvad er det med dig? Det scorer. Hvad? Hvad? Ja. For helvede. Hvor er det klamt. Hvordan kan det lade sig gøre? Så er vi en spørgsmål til. Kom nu, mand! Fucking klamme fodboldspillere alle sammen. Ja! Fuck dig, Simeone, mand! Fuck dig! Sug den, Simeone! Det er også mærkeligt, når Superligaen starter, skal de have antiflasker på. Nå, like og subscribe alle sammen. Ja. Og sig til Simeone, at han skal suge den.
12.